Jeg hedder Imran, og jeg har tidligere været praktikant og er nu studentermedhjælp. Jamen, som praktikant hos Sublime, så er det meget udfordrende, men på samme måde også meget lærerigt. Man lærer en masse kontaktpersoner at kende, og man møder en hel masse fede mennesker. Jeg hedder Thomas Fransen og er projektchef i Sublime. Sublime er en stor entreprenørvirksomhed. Vi er også en stor teknologikoncern, og det betyder, at vi er med på den nyeste mode med 3D, 4D, 5D-modeller, robotteknologi på pladsen. Jeg hedder Mathias. Jeg er tidligere praktikant og studentermedhjælper og nuværende entrepriseleder i Sublime. Det er rigtig fedt at få lov til at arbejde med den nyeste teknologi. Det hjælper os rigtig meget, når vi skal bygge og når vi kommer ud på pladsen og har adgang til de nyeste digitale værktøjer. Jeg synes, det har været fedt at være praktikant på Sublime. Jeg er blevet udfordret, og jeg føler, at jeg har udviklet mig rigtig meget. De praktikanter, jeg søger, det er unge mennesker, der har lyst til at lære, har lyst til at bringe energi ind i deres praktikophold og har lyst til at udvikle sig. Det, der er vigtigt med praktikperioden, det er, at der kommer studerende ind, og når vi så afslutter praktikperioden, at vi i princippet har en færdiguddannet entrepriseleder.